Jeg hedder Lene, og jeg har virksomheden Kåben Psyk og har psykologisk praksis herinde i København og i Nordsjælland. Og jeg vil fortælle lidt om mindfulness. Hvad er mindfulness for en størrelse? Man kan sige, at mindfulness er en bevidst måde at være til stede på. Det er en aktiv måde at forstå sine tanker på, men ikke at være fordømmende i det, der kommer. Og det kan lyde lidt mystisk i virkeligheden, men det er en måde, hvorpå vi kan skabe mere nærvær og ro i det, vi laver. Og mindfulness, som jeg praktiserer, den er orienteret mod det kognitive. Det vil sige, at vi hjælper hjernen med at bearbejde de her tanker, uden at være fordømmende eller vurdere dem, når de kommer. Og jeg vil gerne lige fortælle dig lidt om, hvad der er for nogle gevinster ved mindfulness. Fordi mindfulness kan rigtig mange ting, og det er også videnskabeligt funderet igennem rigtig mange år og mange undersøgelser. Så det kan både hjælpe helt almindelige livskriser, men det kan også hjælpe folk med stress, depression og angst. Men faktisk viser det også, at det også kan lette på kroniske smerter. Så nogle af de, bonuspunkter, man kan sige, mindfulness giver os, det er mere ro og balance i hverdagen. Vi bliver mere nærværende, og vi kommer mere til stede, både i os selv, men også i samvær med andre mennesker. Og det kan vi faktisk både godt lide, men det kan dem, vi er sammen med, også godt lide. Og så skærper vi også vores opmærksomhed. Altså vores fokus bliver skarpere, vi får mere overskud, og så er der en sidegevinst, at det reducerer stress. Så det var bare lige nogle af de her elementer, jeg lige vil skitsere op for dig. Så hvis du er blevet nysgerrig på mere mindfulness, så skal du endelig give mig et kald, og så kan jeg beskrive lidt mere om, hvad det kan. Hej hej!